alle sammen, det er Q Yamamoto, og jeg skal til Koyokot her på fredag den 8. november. Det bliver simpelthen så awesome. Jeg håber virkelig, at jeg kommer til at se rigtig mange af mine gamle venner, som jeg mødte til SVS. Jeg skulle have været til Genki, men så kom der lige en studietur i vejen. Jeg skulle til Paris. Det var fedt. Men jeg savnede altså virkelig at komme til Genki. Jeg har været til 2 SVS-koner indtil videre, 2012 og 2013. Og jeg regner også med at komme 2014. Eftersom jeg begynder snart her for SU. Jeg er lige fyldt 18 her den 2. november. Og jeg har lige haft fødselsdag, så jeg har en masse penge, som jeg skal have brugt. Og det brugte jeg blandt andet på en ny wig og en ny hoodie, der er pink, med en panda på, der siger hello. Den er mega nuttet. Jeg kan ikke vise jer det, fordi det ikke er ankommet endnu, og det bliver først sendt den 17. november, og jeg købte altså den 1. november. Men nok om, hvor retarded jeg er på nettet. Og når jeg køber ting. Nå. Men i hvert fald, jeg er på vej ned i byen, fordi jeg skal være sammen med en af mine veninder, der hedder Susanne, eller Dulskar. Og vi skal gå lidt rundt, og jeg skal købe sådan de sidste ting til mit cosplay. Og jeg regner med, at jeg er Q Yamamoto fredag og lørdag. Og så er jeg Kane fra Starfighter fra Hamlet Machine søndag. Og der er min kæreste, Abel. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og jeg kommer til at lave flere af de her videoer. Det her det er min første video. Så jeg håber virkelig, I har lyst til at se den. Men lad mig lige give jer et lille tip til conventions, hvis I er nye til det. Fordi jeg kan huske første gang jeg var der, det var et mareridt. Jeg havde 2 veninder. Og de forsvandt. Altså ikke som i, at puff, så var de væk. Som i, jeg sad i kantinen til SVS, og lige pludselig så var de der ikke. Den ene skulle på toilettet, den anden gik med, og de kom aldrig tilbage. Jeg synes, det tog lidt lang tid, så endte jeg bare med at gå med nogle andre. Det kan godt være, at de kom tilbage, det var min fejl, at jeg gik. Men jeg gider så ikke vente i evigheder på, at en person går ud og pisser. Det synes jeg altså er lidt... Det synes jeg er fair, at jeg gik. Det kan være, at I ikke synes, men det synes jeg. Nå, men i hvert fald... Tips til nye conventioner. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard. Godt. Hvis du er ny til cosplay, så vil jeg råde dig til at... I came in like a wrecking ball. I never hit so hard. Shield. Altså Shield Phantom Hive fra Black Butler og Kuroshi Tsuji. Det var okay, det var slet ikke det. Det var rigtig, rigtig pænt. Det var overhovedet ikke det, der var problemet. Problemet var bare, personen havde et slæb efter sig af tyld. Og det synes folk, som for eksempel cosplaying Sebastian, synes det var rigtig sjovt at gå rundt og hive lidt i det, og komme måske lidt for tæt på. Jeg synes, hvis du ikke er vant til cosplay, så skal du måske lige tænke over, hvem det er, du cosplayer, fordi Sebastian og Shield, they are meant to do yaoi. Så er vi enige. Jeg cosplayer selv Sebastian, min kæreste cosplayer Shield, så jeg ved det. Jeg er ikke så sikker på, at jeg kommer med på grund af penge. Det er altid penge, der er problem. Der er aldrig nok af dem. Men i hvert fald. Jeg er rigtig glad for, at jeg kommer med. Og min cosplay er ikke sådan store prængende, fordi det bryder jeg mig egentlig ikke om. Så ja. Men okay, og til folk, der ikke lige fik fat i navnet Q Yamamoto, ikke Grail Sutcliffe. Det er jeg åbenbart blevet kaldt nogle gange, eftersom jeg ikke lige forstår hvorfor, for jeg har ikke briller, jeg har ikke Kanata, og jeg har røde øjne. Underligt. Men i hvert fald, jeg sidder nok på et tidspunkt til det næste SVS, hvor jeg skriver en mail rundt på Facebook til mine venner, og hvis de har nogle nye cosplayere, så til SVS 2014, der vil jeg sidde i en halv time og fortælle, hvad man kan gøre, hvis du er ny cosplayer. I can tell you looking at me, I know what you see. Any closer and you feel the heat.